tænker på at spørge mig, hvad jeg bedst skal lide, så er det ikke dig. Heller ikke østers eller lammesteg. Hvad du ikke kan foreslå er svaret nej, for jeg kan kun lide rom. Ja, jeg kan kun lide rom. Og jeg kan aldrig få nok at bede rom. Jeg har hverken tv eller dollar og grin. Heller ikke en villa med en kælder fuld af vin. Alle mine penge går til pladeindustrien. Og ingen har en pladesamling større end min.